greb. Jeg vil her fortælle lidt om IP version 4 adresser. Med definering af IP-adresser, deler min IP-adressen op i netværksdelen og subnetdelen. Netværksadressen, det er den adresse, der er før den første brugbare adresse, og broadcastadressen, det er den, der er efter den sidste brugbare adresse. Her ses en formel, der kan bruges til udregning af broadcastadresse. Uden brug af binærtal, det vil sige, at der regnes udelukkende med brug af decimaltal i systemet. Og formlen er således netværksadresse plus 255 minus subnetmaske er lige med broadcastadresse. Og her kommer et eksempel. Der er en IP-adresse, der hedder 192.168.0.1 med en subnetmaske, der hedder 255.255.255.0. Hvilket medfører en netværksadresse på 192.168.0.0. Og udregningen af broadcastadresse er således. Man udregner hver octet for sig. Den første det er 192. Så man tager 192. Ikke punktum, man tager 192 plus 255 minus 255, 192. Og den næste, det er 168. Så man tager 168 plus 255 minus 255, som er lige med 168. Og den næste, det er 0. Så man tager 0 plus 255 minus 255, som giver 0. Og den sidste, det er 0, så man tager 0 plus 255 minus 0, som giver 255, og så bliver broadcastadressen 192.168.0.255.